Så er B-truppen også kommet i gang. Hvordan har det været? Hvad har det været for en opstart? Det har været en super fin opstart. Der møder 13-14 mand, ude 16 mands trup. Det er træning, der er super fin stemning på holdet. Der er ro. God intensitet. Der er i nærkampe. Formen føles faktisk bedre end nemmest efter 2 måneder sidste år. Ikke? Så. Det lover lidt om forhåbentlig en bedre start til 2. Nu begynder træningskampen også så småt at komme. Er du begyndt at tænke lidt over, hvem der skal starte de første kampe? Ja, det er vi alle. Vi har den første kamp, det er måske nu på Ullebæn, og så har vi Ika, som vi glæder os rigtig, rigtig meget. Og vi har fået Eli tilbage, vi har fået G tilbage, så det, der kommer vi også til at kigge på den måde, vi spiller fodbold på. Regner du med, at du kommer til at eksperimentere her i opstarten, eller hvad tænker du på de forskellige positioner? Ja, det gør vi. Der er i hvert fald 18-20 mand, der skal have chancen til at vise sig her i starten. Truppen er ikke sæt, så der er kamp om pladserne. Det er der. Det bliver spændende, men vi glæder os selvfølgelig. God træning. Tak.